det danske sundhedsvæsen er et kvindeunivers, der ikke er indrettet til mænd. Helt klart. Altså, der er bare alt for meget føleri i sundhedsvæsenet. Og det kan mændene ikke med. Sundhedssektoren er ikke tilpasset mænd, og på Folkemødet 2016 søgte Selskab for Mænds Sundhed efter forslag til, hvordan man kan få flere mænd til at gå til lægen i tide. Vi skal gøre sundhedsvæsenet bedre til at møde mændene, fordi vi kan sige, at i dag så er der alt for mange mænd, der har nogle negative oplevelser af at have været i kontakt med sundhedsvæsenet, af at være hos lægen, komme op og sige, at jeg fik ikke noget ud af det, det får man i hvert fald ikke til at komme igen. Hvis vi på forhånd definerer det som, at der er noget, der er galt med mændene, som de burde være på en anden måde. Stemningen var let og humoristisk, og det er den helt rette vej at gå, mente sundhedsordfører Flemming Møller Mortensen. Det har været en virkelig fin debat. Både krydret med god humor, men rigtig meget alvor også. Og det tror jeg er den måde, hvorpå gæsterne her og deltagerne her på Folkemødet, de bedst forstår tingene. Flemming Møller Mortensen har selv mange års erfaring fra sundhedssektoren, og han er enig i, at det bestemt ikke er et sted, mænd føler sig godt tilpas. Det er helt tåbeligt, at eksempelvis sygeplejefaget ikke er et mere attraktivt fag for mænd at bevæge sig ind i. Jeg er selv uddannet sygeplejerske og arbejder der i mange år og har synes det var en gave, der kom til mig, at jeg fik lov til at være så tæt på mennesker med så høj og specifik en faglighed og så mange udfordringer i hverdagen. Og der er ingen tvivl om, at var der flere mænd, der mødte mænd i sundhedsvæsenet, så kunne dialogen også være anderledes mellem patient og behandler. Jamen, der skal ændres, at tilgangen til mændene, når de kommer ind, sådan at de ikke bliver skræmt ud, inden vi skal have alt det føleri væk. Vi skal have noget mere fakta, tingene er sådan. Vi skal ikke det der ind og sige, hvad tænker du, hvad føler du? For mænd, de føler og tænker en masse ting, men de kommer bare ikke ud med de ting, som de tænker og føler. Jeg har lige talt, inden vi gik i gang, at der er 48 kvinder til stede her, og 21 mænd. Altså, jeg ved ikke. Formanden for Mænds Sundhed fortalte om en undersøgelse, der viser, at 90% af mændene vil troppe op i lægekonsultationen, hvis de bliver indkaldt til et regelmæssigt sundhedstjek. Det vil få dem til også at få et bedre forhold til lægen, fordi at de har svært ved at tage sig sammen, men bliver de indkaldt. Og der er der jo en interessant ting. Vi har jo aldrig været uenige om, at det der med at blive indkaldt til tandlægen, og blive indkaldt til et tandeftersyn, det gør mænd og kvinder nøjagtigt lige meget. Så hvis de bliver indkaldt, så kommer mænd i lige så høj grad. Så den der indkaldelse ser ud til at virke i forhold til mænd, og så få et helbredstjek, som handler om den mand, du er, altså det erhverv, du har haft, den alder, du har, og hvad for nogle sygdomsrisici er der for dig. Det tror vi er et af de ting, man virkelig skal afprøve, og det håber vi kommer ud af den debat, der har været. Der er søde her,